Bliver du også øm og stiv i lænden af at sidde ned? Når vi sidder ned, så har vi en tendens til at skubbe bækkenet tilbage i en uhensigtsmæssig stilling. Og det lægger et enormt pres på musklerne og ledene i lænderyggen, som kan blive overbelastet. I denne uge, der vil Tanja vise dig nogle måske lidt mærkelige, men også rigtig gode øvelser, til at få løsnet op i de dybe muskler i din lænd. Så skal du ikke prøve denne uges anbefalede pleaser, lower back. Rigtig god fornøjelse.